YouTube, eller som jeg plejer, vi plejer at sige, to passere. Vi mangler en intro til vores kanal, og det er også grunden til, at vi ikke har uploadet nogen videoer for tiden. Relax, I'm a professional. Så ja, det ville virkelig være dejligt, hvis I gad at sende en intro til os. Så kan tjekker vi den ud, lægger den ind i en af vores videoer, så kan vi se, hvad folk synes, og så kan det være den vi beholder. Og så, ja, så sætter jeg så en konkurrence i gang. Fordi den, der giver den bedste intro, vil vinde, så de kommer med i en video sammen med os. Så ja, det er vel det. Vi ses, du passer.